Sokken ringede på dørklokken. Jeg er blevet væk fra flokken. Vi må da hjælpe den. Wow, oh, oh. Hej, hej, jeg kan ikke finde min vej. Kan I finde en ligesom mig? Vi kunne da hjælpe den. Wow, oh, oh. Jeg prøvede Tinder, men der var ingen. Så nu er jeg jo stadig alene. Ved du hvad? Bare rolig, vi skal nok få dig hjem. Det er en ting, som du ikke må glemme. Jeg glæder mig til at se min flok. Jeg er jo single sok. Det bliver et smukt eventyr. Måske ser vi nogle flotte dyr. Nu skal vi bare ud og finde min flok. Jeg er jo single sok.